Nu skal vi igen indenfor på plejehjemmet Højtofte Centret i Thisted. I aften fortæller beboerne blandt andet om at blive gammel. Dem skal I så have fyldt. Ja. Eller har nogen fyldt. Du siger, at de hårde net er ikke kommet. De er kommet, nej. Gør med lidt af rikler. Det er det. De er for døde nu. Er de for døde? Ja. Hvordan er det at blive gammel? Det er sådan en form for afmagt, der griber en. Man kan jo ikke det, man kunne engang. Man kan også godt, jeg ved nok, jeg kunne rigtig meget i min velmagsdag. Det var en voldsom, stærk person engang. Men ja, vi skal love det for dem. Hvorfor er det egentlig, du er på plejehjem? Ja, det er fordi jeg er blind. Og vi gik jo hjem og det er jo den hus, vi havde. Min mor og mig, vi gik jo sammen. Og vi har passet hinanden. Hun er jo helt på svært på bilen. Så var jeg ved at gå hen og helt på. Hun kunne rigtig blive god. Og så var jeg så til de snakkede sammen om min datter og hende og doktor. Så det var nok bag på hende, hvis hun gik hjem. Men det er også skidt. Hvem er det, der kommer? Er det jo spændende, det er min mor? Det er din mor, ja. Hvad kommer din mor? Jo, tak. Er du god herop? Ja, Henrik. Nej, så kan man aldrig have op. Henrik, er du her også? Det er godt nok at bo her på mig. Henrik, han har været troet nu, når Gwendol på en gang, han døde med herude. Nej. Er hæften af nyt? Nej. Og så er der dødsfald. Der er Johannes Rytter Larsen, der endelig har fået fred. Det er Rytter Larsen, der bor heroppe, hans søn. Skål, Bjarne. Tak for det, Øjne. Hvor står den, hvor hun hedder? Ja, det står der nemlig. Nu skal jeg prøve at se, hun har været sygeplejersk. Hun hedder Kirsten Grandjern. Grandjern. Ja, det kan godt være, det er. Ja. Prisen kan jo godt være lidt stor og blive gammel. Det er en dame, jeg kender, sådan hende stor gang, hun siger, det er jo, når så har hun ondt der, og det har jeg som en også. Så hun siger, det er prisen at blive gammel. Og så kommer det et eller andet. Så kom det med det øje der, at jeg faktisk næsten, det er jo derfor, jeg har ondt her, så, fordi at jeg kunne næsten ikke se. Må jeg spørge, hvor gammel du er? Nej, det må du ikke. For det har jeg jo sagt. Nej, det skal I slet spørge om, og det skal I som slet spørge folk om. For i dag er det vist nogen, der vil gerne. Men altså, nej, om det er strenge at blive gammel, om det er skønt at blive gammel, alt det der. Når vi bliver noget ældre alle sammen, og mere eller mindre bærer vi jo godt. Du kan I slet ikke se mig, hvor gammel jeg er. Nej, 70 år. Hvad? 70. Ja, det er jeg så, du er flink. Jamen, så snakker vi slet mere, ikke?
For jeg var vågnet i hvert fald ved, at jeg lå på sygehuset i en seng. Og så... ja, så lå jeg der i nogle dage. Og så... så kom der en dame op og besøgte mig, som jeg ikke kendte. Og det var fru Sørensen, som, som leder anstalten her. Og så kom hun og sagde, om ikke jeg troede, det var på tide, jeg kom op til dem. For de havde stående en stue til mig. For jeg har oplevet så mange sjove ting, og jeg har altid kunne se det sjove i alting. Jeg har været optimist, og det er jeg sådan set til dels endnu, men det er sådan ligesom, når man får de skavanker, så siger han, at det er virkelig prisen for at blive gammel. Fordi jeg har altså, jeg har ondt i ryggen hele tiden, og altså sådan ligesom tandpine. Og men de der møgne eller øje der, de er jeg glad ved, at de kan rettes nogenlunde. Og så... så tænkte jeg, ja, det kan da gå en galt, for jeg er da sol. Og så kom jeg der herop, og jeg syntes om stuen her. Og så kom jeg herop og syntes om det. Og så er jeg blevet boende, og nu har jeg boet her i over 3 år. Så kan vi da få lidt varme. Ja, det er rigtigt. Den er værd at være. Sådan? Ja. Og det er bedre? Ja. Så godt. Jeg skal jo lytte mig helt i dag. Ej, nej, jeg kommer og henter dig igen. Ja. Han var 7 år, der fik han min harmonika og skulle spille på den. Så gik han rundt med den. Så en dag, så gik han ud i regnet, så kom han hjem. Der var en pst, split fuldstændig af. En dummer. Ja, men hvor meget bliver det her? 41,5. Ja, 50 er det her. Det er også. Okay. Ja, vi spiller sammen så hele tiden sådan. Ja, nu er det sidste, nu han er syg, så er gruen jo, så er jeg gruen. Ikke så godt. Det er lidt den omvendte verden, at Svend han er på plejehjem, og du er derhjemme. Ja. Det er fuldstændig tosset. Ja, det skulle være omvendt, no. Når jeg blev nu 88. Kan vi få et nummer til? Ja. Først er det, hvad jeg finder nu. Det er... Kan vi ikke godt tage lidt vals igen? Jamen, først... Jeg tager den franske dag. Det er godt nok, du sætter valsen. Kan I se her? Jamen, det tænker jeg, kan den. Hvordan mund betyder det på dansk? Jeg husker... Nu skal du huske at få min bakke ud i dag. Ja. Kan du godt se, at hun kommer? Kan du se, at hun kommer? Kan du se, at hun kommer? Skal vi danse? Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Jamen, så har jeg betalt, hvad jeg skylder. Ja. Og hårnetten, dem sender du ned, når de kommer. Ja. Hvordan er Svend? Er han lidt fræk en gang imellem, synes du? Ja, det er han. Skiller du ham så ud? Ja, det gør hende. Nå, jamen jeg lever en liv i blandt røver og soldater, og det kan jeg samtidig skære tonen af. Får du skælde ud af din mor en gang imellem, Svend? Nej. Jo, når han lever for umuligt, det kan hende. Han synes, at jeg skulle kunne lave nok så meget, men er jeg 30 år længe. Det kan jeg også tænke ved. Har du glemt, at din mor hun er ved at være en ældre dame, Svend? Jeg ved nok, hun er ikke ret med ældre end mig.
Nå. Hun er den 25 år ældre, men det er alt mød. Men hun er sådan, du er, hun er sådan, du er grim over for mig, det kan jeg godt fortælle dig. Der var en gang, der så vi jo sådan en stor dreng på en 6-7 år. Og min mor, hun har altid været sådan ældre en, alting kunne gå hen på. Når hun stod og kom ud, og der var hun livsfarlig omgås. Der slog hun, ligesom en hest, den sparkede. Og så kunne jeg se en dag, der var hun rigtig ond. Rigtig ond. Hun kiggede til højre og venstre og skulle med det her onde øjne, hun kunne lave sig. Så tænkte jeg, at nu er jeg sgu ved at varme. Nu er jeg, der skal smides, når jern er varme, så jeg ikke hænder. Den hænder sådan, og kigge lidt på, at nu i dag kan du sgu drille hende. Og så gik jeg hen, så da hun ville lave Ørdebrød, så sagde jeg til mor. Så jeg spørgte i Ørdebrød. Du kan lige prøve din forbankøkket smæt, så hun sagde. Og så gjorde jeg sgu, og så rendede. Og så før jeg på, der er trin, og så nåede hun med, og så gennem banken med en støv kost, så lader hun gå op. Og så sagde jeg heller aldrig, spørgte din bedøvelse. Det var da også noget værd, når han spyttede i ølbrød. Ja, ved, det skulle simpelthen, jeg kunne sige, at det skulle laves hjem ting. Forbandet ikke lidt. Ja. Forkælde dig. Grete, skal vi jo gå hjem? Ja, det vil jeg da gerne i hvert fald. Du skal lige have det tæt der med. Du skal lige have det tæt der med. Er der mere, der skal med? Nej. Og så kan vi gå herned igen i eftermiddag. Ja, det kan vi da, men det gør jeg. Jeg har da gæster næsten hver aften. Som du inviterer ind på et glas Fanta? Ja. Hvad med dig, Grete? Får I også et glas en gang imellem? Ja, det gør vi da. Kan du godt lide Fanta, Grete? Hvad for noget? Kan du godt lide Fanta? Ja, ja. Vi spiser alt. Hej, dog Svend Helen Andersen. Ja, goddag. Vi ser dem jo ofte, hvor de har haft en hjerneblødning eller... Så de er blevet lammet her også, og vi ser jo nogle, der er demente, som ikke kan klare det hjemme længere. Og nogle, der også er kommet, fordi de er på grund af alder. Grete følges hjernen med mig ned, når så sidder hun ved siden af mig, når man til at arbejde nede i terapien. Hun arbejder ikke selv? Nej. Hvordan kan det være? Og hun kan ikke rejse. Er hun ikke helt frisk, Grete? Nej. Hvad er der i vejen? Hun er lidt ude af ledevægt. Er det, man kalder senil? Ja, nøje i den retning. Men det må hun ikke køre. Hun har en søster, der samtidig kommer herned. Ingeborg. Hun kommer samtidig med nogle afdrikkel eller noget til os. Hvordan kan det være, hun ikke må høre det? Nej, det vil da være synd at få at vide, at hun er senil. Det vil jeg da være ked af at få at vide, at jeg var. Det er den eneste dreng, du har, ikke også? Det er den eneste, vi har, ja. Det er for lidt. Dengang jeg blev født, nu har jeg jo to, du ved, jeg er i Svendovre. Jeg har to navn, det ender, fordi de vidste, de fik et flere. Dengang min far, han kom ind og kiggede ind i soveværelset, der hvor jeg blev født, der stod han længe i døren og stirrede på mig. Så sagde han til mor, et flere af det slag, et flere af det slag, og så rendte han ham tilbage. Men det er lige det så helt galt. Nej. Nå, nu får du lige den sidste på dagen i dag. Ja. Så ses vi i morgen. Forhåbentlig. Vi skal jo have lidt sjovt også, tror jeg. Hov! Der var vi at gå af lige. Jeg kan se, jeg kan dårligt se, og jeg kan dårligt høre. Så det er jo en par væsentlige mangler. Ja, det er ikke så forfærdeligt sjovt. Det var sjovere, dengang man var ung. Ligger du godt?
det var godt. Så vil jeg gerne have mælvaske hende op for nægen, og så smør hende med stød på sådan. Ja, ja. Sådan, så kan du tage det der, ikke også? Ja, tak. Fint, kan jeg have godt? Ja, vi slukker lige det store lys, ikke også? På tirsdag bliver vi igen inviteret til et besøg på Højtoftecentret.